Hej, velkommen. Som I kan se på overskriften, så skal jeg lave noget meget specielt. Jeg skal nemlig lave noget, der hedder Musical.ly. Det vil jeg gerne prøve. Det er lækkert. Jeg tager nogle venner med, som jeg skal prøve det med for første gang. Vi har min brormand. Yes! Og så... Krille! Krille! Hvorfor er han egentlig bare? Krille er den bedste. Krille er en bror nærmest, han er altid. Jeg er den bedste. Jeg ved ikke, om I ved, hvad vi skal lave i dag, men vi skal lave Musical.ly. Har I prøvet det før? Ja. Nej. Har du prøvet det før, Krille? Ja, med Anton. Ej, jeg lover, mand. Kan du bare sige til Kevin, du ikke prøvet det før? Ja, nej, Krille, jeg har aldrig prøvet det før. Ja, det har du aldrig prøvet. Aldrig. Ja. Musical.ly, det er simpelthen en meget populær app. Og der er der sådan nogle, der, som dig, Bert, der er virkelig kendt derinde. Der er sådan en, der hedder Jacob Cesarius. Eller hvad hedder han? Paner det ikke. Ved du, hvad han hedder? Ja. Cesarius. Ja, og der... Synes du det? Ja. Der er rigtig mange, der siger, at Bert faktisk ligner ham. Det er der. Altså, det skriver de selv. Ej, Bær, lad nu være. Bær. Bær! Det er ikke engang sjovt, det der. Jeg ligner ham ikke, jo. Jo, du gør. Det er ikke engang sjovt. Altså, nej, kan du ikke. Jeg ligner ham, Krille. Nej, du ligner ham ikke. Nej, kan du. Nu er vi simpelthen kommet ind på Musical.ly-appen. Sig det, Krille. Musical.ly-appen. Og I kan se, det er min profil her. Ja, hallo, velkommen. Albert Dyrlund, gå ind og følg mig, mand. Vi skal have masser af følge. Er det ikke gutter? Fordi det her, det er nemlig mit Musical.ly-squad. Kom så, Bær. Fordi så laver vi rigtig mange musicals til jer, vi skal gå ind og følge jer. Gå ind og følg mig, mand. Okay, gutter. Følg ham, mand. Jeg tænker, skal vi lave vores første musical i? Ja. Hvad gør? Man klikker der. Pick music. Justin Bieber. Justin Bieber? Ja. Eller vi også Jacob. Kan vi tage ham der, Jacob? Hvad hedder han? Jacob? Sæt. Nej, den her er god. Mit navn er Jacob. Fuck, er det for noget? Jeg er jo der. Hvad fuck er det for noget? Hvad skete der? Hvad sagde den? Kan vi høre sangen nu? Jeg er ikke kastspiller. Ej, hvad er det, det her? Jeg er ikke kastspiller. Men jeg er da lige glad. Hvad fuck er det for noget lort? Så kan det være ham der Jacob Tatari. Hvad hedder han? Jacob Hill. Ja, okay, slap af med den sang der. Fuck. Men så kan det være, at han ser den nu, når vi poster den. Ja. Yeah. Wow! Det kan være, at vi er heldige, at Jacob ser den nu. Og jeg har allerede 354 følgere. Klap lige af mig, gutter. Klap lige af mig. Kom nu. Og nu har jeg, gutter. Der er lige noget vigtigt, jeg er nødt til at sige. Du har ikke en hat på. Jeg har ikke en hat på. Hvad sker der, mand? Gutter, vil I forklare det? Okay, jeg forklarer. Prøv at trække det lige lidt væk. Prøv, jeg mistede min hat her forleden ned i en å, så jeg har ikke hat mere. Så nu må I bare se mig sådan her. Jo mindre I vil donere en hat. Skriv i kommentaren, hvis I gerne vil donere en hat til mig. Hvem har du ikke andre hat? Jo, men det kan være, at I donerer en fed hat, ja. Så donerer lige en hat til mig. Næste musical.ly. Og gutter, vi skal vælge en sang. Og jeg tror faktisk, at jeg har den rette sang. Albert Dyrlund, Hellerup, dreng. Ikke det. Der ødelægger du lige dagen fuldstændig. Hvorfor skal du ødelægge det for os, Anders? Kom nu, gutter. Den er vi enige om. Den kan I alle sammen. Motherfucker. Men hallo, hvis I også har en musical.ly, så gå ind på musical.ly og lav lige sådan en musical.ly med Hellerup, dreng. Så vil jeg blive sindssygt glad. Og gå ind og hør den, hvis I stadig ikke har hørt den. På Spotify et link. Og gutter, er I klar? Sådan normalt. Ja, normalt. Okay, ja, man kan lave en. Hvad skal jeg? Ja, nice. Nice. Oh shit, this app is so amazing. Ralf Kasket. Hun vil. Okay, så kører den. Og hun er kun. Så kører man den anden en først. Nå, så kører man langsomt der. Jeg kender ikke den her. Og så tager vi en anden vinkel. Der holder du den der. Så tager den fast. Bare hold den der. Og så bare sådan en hurtig danse en. Yes! Den blev fed! Den kan I se lige her. Hun vil kun have fyr med polo og hest. Ja, hun vil kun have fyr med masser af penge. Hun vil ikke have fyr, som næsten har en. Den er god. Kan I sige marmelademad? Nu er jeg jo en sød gut i dag. Så I kan huske, at I også kan følge Bertram på Instagram. Berlund the one. Er det ikke? Er jeg en god storbror, hva'? Du er den bedste. Næste. Hvem skal vi lave en med nu? Krille! Jacob. Ja. Hvordan jeg kender en rigtig god. Hit or miss. Med Jacob to Sirius. Først kører vi lige normalt, okay? Jeg kender ikke teksten. Nice. Vi kan ikke teksten. Og i gutter, den sagde I like my
dog and my old sister. Ja, det er lidt den, vi tager. I like my dog and my old sister. What the fuck? Okay, det var for hurtigt, gutter, hvis det han siger, and my fart is hard to forget. What the fuck? Først køn, først danser vi bare lidt. And my fart is hard to forget. Ja, okay, også, det langsomt, også den bare den der laps, hvad er det? What the fuck? The fuck is going on? Fuck, den tog. Det var fedt, gutter. Få lige ko heroppe. Kom, ko. Ko, ko, ko. Kom, ko. Nu skal vi have Coco med i en. Skal vi så ikke tage Justin Bieber nu, gutter? What the fuck is this? Vi tager closer. Hold nu. Hej, Coco. Åh, tager closer nu. Er vi klar? Er du klar, Coco? Bare tag den over med. You pull me closer in the backseat of your Rover. Bite that tattoo on your shoulder. Go. Ja. Anna. Ja, det var fedt det der. So baby pull me closer in the backseat of your Rover. That I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner. Det var fedt. Ja, fedt. Godt. Bær, han er lige op og lave noget mad, men... Nu har vi simpelthen postet, hvor mange af de 4-3 videoer, Kalle. Ja. Og hvad... Kalle, hvad sagde jeg? Kalle kan godt lide mig. Og... Nej. Fuck nej. Men Kalle, hvad synes du om musical indtil videre? Det er den værste app nogensinde, hvad foregår. Det er sgu da nice, mand. Vi kan blive stjerner nu, Kalle. Jeg skal fandme aldrig have en musical i. Skriv ned i kommentaren, hvis jeg skal lave en musical i. Ja. Bær, kom nu! Bær, laver du show, eller kommer nu? Fucking show. Der er du, Bær, mand. Yes, den bedste til musical i slash Jacob Tartarius. Det var ikke særlig smart. Nej, det ligner ikke, Bær. Jeg har en video med ham her, så kan vi se, om Bær som ligner ham. Hvilken måde ligner det der, Bær? Det ligner Bær. Og her er der nogle andre. Hvorfor er de så gode til at lave dem, de der? De får 3,5 millioner likes. Vi har 4. Har vi allerede fået 4 likes? Ja! Yeah. 4 likes. Wow! Jeg foreslår, at vi laver en ny en med Kalles yndlingssang. Ja, gør det. Hvem er yndlingssang? Yes. Nu tager jeg den her med Ariana Grande, Side to Side. Gutter, og nu laver vi god, ikke den der med den dårlige. Altså, det er som om, vi har ikke lært det nu. Nu har vi lidt lært det, fordi... Men kan vi så ikke prøve, hvor hvis du nu filmer, hvor du synger lidt der, så får ja, Kalle ja. Tager den selv, og så jo. Tager jeg den ned. Ja, det lyder nice. Altså dig, Kalle, så holder du den. I've been there all night. Ja. Og så Bær. Og binde det om. Det går sikkert igen nu. Det er godt. Ja, over på os, Bær. Ja, fedt, mand. Kæft, det var god, den der. Gud, den holder den her. Den holder. Okay, hvordan gør jeg? Okay, Kalle han vælger simpelthen sang nu. Du kan bare køre fast. Epic. Hvor er Coco? Okay. Aggressivt. Oh, det var fedt. Det var fedt. What the fuck is this? Dogs are great. Dogs are great. Guess what? Dogs are great. Det var den værste video, du nogensinde har lavet. Du er en lorte YouTuber, jeg tager den her kanal fra nu af. Kom så med en øsang, Kalle. Dogs are great. Dogs are great. Guess what? Hvem har lavet det her nå? Så fik vi da simpelthen prøvet musical i, og var det grineren? Ja. Var det grineren, Bær? Det var skide grineren. Prøv at høre. Vi tre nu, vi bliver simpelthen mit musical i squad. Og så bliver... The squad. Nej, Kalle, det er mig der. Det er mit squad, ikke? Kalle, det er ikke dit. Yes. Så nu bliver jeg simpelthen verdenskendt inde på musical i. Men prøv at høre. Gå ind og følg mig på musical i. Albert Dyrlund. Ja. Og så gutter, så kan det være, at vi får mange følgere og laver mange flere. Og så skal I gå ind og lave min sang derinde, så vil jeg blive sindssygt glad. Gå ind og lave Hello Dreng derinde, og bare lave det så meget som I overhovedet kan. Og så husk at følge mig på Instagram. Ja, følg mr.krælle. Mr. Krælle, yes. For mig. Og Bertram. Ja, og min Snapchat, nej, den her. Nej, Krælle, det ved jeg godt. Nu tænker jeg sig, hvorfor må Krælle aldrig fortælle sin Snapchat? Det er fordi, vi har en deal med Krælle med lidt...
Så du skal lige huske at overholde, ikke Krille? Men, gutter, prøv at det var grineren. Skal vi bare sige farvel som musicalstjerne? Dogs are great. Dogs are great. Guess what? Guess what? Vi ses, hey! Yeah.